Hånden er her! Kom så! Jeg vil lige sige, Mika han har lige løbet 3 km efter han har cyklet 86 km. Og hvem kommer der? På Rune. Hold da kæft en spurt, mand. Det ser super godt ud, det der. Kan vi lige have en lille frisk kommentar her? Hvad siger du til det? Vi elsker livet, ikke? Hvad har du egentlig lavet i dag her? Kan du sådan lige opsummere, hvad har du lavet? Startede med noget morgensøvn, så endte ud i 1500 meter i havet. Så tog vi 88 km cykling med lidt punkteringer og lidt styrt og lidt forskelligt. Hvor varmt var der egentlig? 42,5 til 45. Så der var dejligt varmt. Yes. Og så sådan 2 dejlige kilometer. 3 kilometer rundt om resorten. Ja, det er præcis. Så jeg stod af med. Okay. Over and out. Og hvad siger Jakob? Og når der er blomster i brillen, så er det tegnet på, at vi er done. Yeah, Over and out. well done. Ja.